Jeg satt i begravelse i Vennesla kirke. Det var Martin Ongdal, forkynneren, som skulle begraves. Det var Måns Leivind Takle som satt ved åpnet og spilte før begravelsen skulle begynne, slik det er vanlig. Og Måns er jo en kunstner på åpnet. Det har jeg opplevd mange ganger. Men det opplevde jeg utrolig sterkt den dagen. For han satt og spilte alle de gamle sangene, takk skal jeg ha. Du vet, for oss som er blitt så gamle, så er det jo nydelig å høre det som er for 50 år siden. Der hvor jeg ferdes til daglig i Grimstad, så er det sjeldent jeg kan sangene, for det er unge mennesker som styrer, så det er et helt annet repertoire. Men det er flott det også. Men da, den siste sangen han spilte før han avsluttet og begravelsen skulle begynne, da begynte han helt stille på denne «Jeg ønsker å se Jesus først av alt». Så du kunne høre det. Og så kjørte han på. Og så kom det med full tyngde. «Jeg ønsker å se Jesus først av alt». Det var ingen sang, det var bare musikken. Men alle oss som kjente teksten, han ga oss en påminnelse om hva som er viktig. Jeg glemmer det aldri. Jeg tror det er den sterkeste opplevelsen jeg har hatt av dette musikktaler, også når det ikke er ord med. Det gikk rett til hjertet. Jeg ønsker å se Jesus først av alt. Vi skal tale i kveld om dette å være frigjort i Kristus. Å leve som kristen i en etterkristen tid, er det mulig? Ja, det er det. I en førkristen tid i Romerriket, Paulus og alle de første kristne. Interessant å tenke på at når han kommer til Europa første gang på sin andre misjonsreise, så finnes det ikke et menneske på lands i hele denne verdensdelen som har hørt evangeliet. Det er helt nytt. Og Paulus kommer med det. Og er kristen i en førkristen tid med alt hva det innebærer. En mærkelig strategi Herren har, hvis du læser apostelgjerningene, og ser hvordan Paulus brer ut evangeliet i Europa, hvordan ved å jages fra by til by. De kommer og forfølger ham i Thessalonika, i Berøa, hele vegen. Han jages fra sted til sted, og på den måten så blir evangeliet bredt ut. En førkristen tid som ikke tåler evangeliet. En etterkristen tid, som heller ikke tåler evangeliet. Hvordan skal det gå an å være kristen i den tid? Ja, det er i hvert fall helt sikkert. Det nye testamentet kommer ikke med fare og løfter til deg og meg om, at det skal være enkelt. Tvert imot. Der tales mega realistisk om, at det kommer til å koste. Det må du regne med. Men kanskje det er på tide, at vi lægger øre til akkurat på den tonen. For mens du og jeg sitter trygt på Konsum og Bedehus, og skal hjem og ligge i en god og varm seng og vet at vi har alt det vi trenger på alle måter og kan få lov å se morgendagen i møte med frimodighet, så er der noen av vores søsken som pines i Nigeria, i Egypt, i Nordkorea, i Indonesia, i Saudi-Arabia, fordi de bekjenner Jesu navn. Så er der noen som betaler en dyr, dyr pris, fordi de våger å bekjenne Jesu navn. Og derfor bør vi kanskje ikke være så redde for oss selv, for hvorfor skulle vi bli spart? Og på den andre siden, jeg skal så vist ikke lægge op til nogen martyr-tænkning, for det er du og jeg mega langt fra. Men tøft, det kan det blive. Og derfor skal jeg kunne møde den situation og overleve, og bære med mig håbet, og gerne bære med mig andre ind til livet, så er det afgørende, at jeg får tabt i friheden i Kristus. At jeg lever i evangeliet og er evangeliet. For det er bare der, hvor jeg selv får lov at leve i evangeliets frihed, at jeg både kan blive bevaret og har mulighed for at få med mig andre på vejen ind til livet. Og derfor har jeg lyst til at tale om det i kveld for at sige til dig, er du fri? Og hvis ikke du er det, friheden ligger og venter på dig, for Kristus har vundet den til dig. Jeg kan ikke lade være med at tænke på det gamle Israel. Når du læser andre Mosebog, så står det stærkt, hvordan Gud griber ind mægtigt gennem de 10 plager over Egypt, og demonstrerer, at han har magten og at han er Gud. Hvordan han frier folket ud, domsnatten i Egypt, under de blodstrøbende døre sidder de trygge, og i næste omgang så forlader de Egypt som frie, de som var træller i går. Hvordan han ved det, det røde hav møter dem og fører dem igennem på bunden, mens farer og hele herren går til grunde bag dem. Og Israel står på falsens strandbred og synger lovsang. Herren er min styrke og min lovsang. Han led mig til falsen. Jubel og frihedsfryd og glæde. Og i overmorgen, så er alle denne knurringen i gang.
husker dere hvordan det var ved Guds kjøttgryter? Og se nå hvor ussent og elendig vi har. Og så er det merkelig hvordan, når man har levet som trell i mange år, trelldommen sitter i ryggraden. Slik at selv om de er fritt ut, og selv om de opplever friheten, så bærer de med seg trellesinn og trellehjert. Så ille og så mye, at der står at hele den generasjonen som vandret ut av Egypt, bare to av dem nådde frem. Josva og Kaleb hadde en annen ånd, frihetens ånd. Alle de andre var bundet av den trelldom de kom fra. Fysisk sett, ytre sett fri, men bundet i hjertet. Det er verdt ettertanke. Har du og jeg grepet friheten i Kristus? Eller er det motsvær? Det er så flott å stå og synge fri, fri, fri. Og så er det spørsmålet, er det det der som står og synger så vakkert? Eller er det bare noe der synger? Er det bare noe vi har i munnen? Eller er det min virkelighet at jeg har sett og lever i friheten i Kristus? Jeg skal få lov å lese et par vers for deg fra Romerbrevets 8. kapittel. Han skriver apostelen. Så er det der ingen fordømmelse for dem som er i Kristus Jesus. For åndens lov som gir liv, har i Kristus Jesus gjort deg fri fra syndens og dødens lov. Det som var umulig for loven, siden den stod magtesløs, fordi vi er av kjøtt og blod, det gjorde Gud. Han sendte sin egen sønn som syndoffer, i samme slags kjøtt og blod som syndige mennesker har, og holdt dom over synden i oss. Slik ble lovens krav oppfylt i oss som ikke lever slik kjøttet vil, men slik ånden vil. Jeg fortalte i går kveld at jeg overgav meg til Gud 18 år gammel. Da hadde jeg prøvet å klare meg uten et godt stykke tid. Jeg var vokst opp med det. Jeg kunne det ind og ud. Jeg hadde teorien. Jeg hadde ikke skjønt hva det drejede sig om. Men det skjønte jeg. Min far som hos Gud var en realitet, og derfor fandt jeg vejen tilbake. Og hadde ikke fået tak i det. Og hadde en 2-3 år, hvor jeg slet kulus ham, for jeg vidste akkurat, hvad jeg skulle gjøre. Jeg læste Bibelen hver dag. Jeg var til Gud hver dag. Jeg gik naturligvis i den kristne ungdomsforening og deltog med vidnesmødet. Jeg besøgte gamle og syge, jeg gav tiende. Jeg kunne det alt sammen, jeg vidste akkurat, hvad jeg skulle til. Og holdt på den måde en 2-3 år, og blev så sliten, så sliten, så sliten. Så sliten, at til sidst, så måtte jeg sige til Gud, er dette kristendom, så orker ikke jeg være en kristen længere. Jeg klarer ikke mere. Nu må enten du gøre det, eller så giver jeg op. Og det var jo akkurat det, Gud ventede på, ikke sant? Han ventede på, at jeg skulle op, at jeg kørte mig fast. Og der mødte han mig, netop med dette ord fra Romerne 8:2. For livets ånds lov har i Kristus Jesus gjort dig fri fra syndens og dødens lov. Amen, halleluja. Det var en søndag formiddag i København, jeg aftjente værnepligt. Gud arbejdede stærkt med mig i dagene. Og den søndag gik jeg på en gudstjeneste, og jeg husker ikke nu af prædikenen. Men det husker jeg, når jeg kom frem til nadverbordet og knælte, så havde præsten den skikker, han ikke bare læste det, som stod i liturgien, men han gav os en bibelvers. Og der lå jeg ret foran ham, og han havde akkurat det nye brød og ven, og så hører jeg pludselig ham sige, for livets ånds lov har gjort dig fri. Wow! Jeg er helt som et nyt menneske, og vidste pludselig, nu har jeg en mor at gå med. For der mødte Herren mig og satte mig fri. Og jeg glemmer aldrig den søndags eftermiddagen. Jeg var på besøg hos gode venner, og de var heldigvis optaget med nogle andre, så de havde ikke tid til at være sammen med mig, så jeg satte alene i stuen. Og bare så og så og så ind over i frihedens land, det som Herren havde åbnet for mig. Gennem sin død og gennem sin opstandelse. Friheden i Kristus. Til frihed har Kristus frigjort os, skriver han i Galaterne 5:1 af apostlen Paulus. Og være kristen, og være kaldt til frihed. Men så bærer du og jeg med os en rem af myten fra det, vi kommer fra. Og de gamle sagde det på den måde, loven ligger os i kødt og blod. Ja, det gør den. Og derfor er du og jeg altid fristet til at vende tilbage under lovens trældom, og igen begynde at bygge op for egen lille himmelstige, for at prøve at komme til rette med. Det sigter så dybt i os. Du får ingenting uden at du betaler. Det er jo bare slik det. Selv de bedste tilbud, så viser det sig vældig ofte, at der må betales mye mere, end der står, ikke sant? Det koster noget. Du betaler, og så får du. Betaler du ingenting, får du ingenting. Og den tankegang, den bærer vi med os i mukkegave.
Også det er en del af faldets forfærdelige arv i slægten. Og derfor så sker det om igen og om igen, også for dem, som i og for sig har taget imod evangeliet, at pludselig så har jeg fået forsøgt mit tyngdepunkt, og så er jeg i gang med at bygge min egen vej til Gud igen. Nej, jeg får ikke læst nok i Bibelen. Nej, jeg har ikke bedt nok. Nej, Gud kan nok ikke være fornøjd med mig. Jeg har ikke fået vinde for nogen i det sidste. Nej, jeg har nok ikke givet nok. Og så er det mærkeligt, hvordan den tankegang sniger sig op, og hvordan du pludselig fristes til at begynde at se på dig selv, og så finder du ikke det, du ønsker, og så er du ikke slik, du skulle være. Og så pludselig så kommer tanken, nej, Gud kan vist ikke være fornøjd med mig. Nå skal det blive anderledes. I morgen, så skal jeg begynde et nyt liv, tror jeg. Skriver Jakob Sande, ikke sandt. Og så er nu og jeg pludselig tilbage på trældommens vej, og skal begynde at betale for os. Med lidt bibellæsning, og lidt bøn, og lidt iber i missionens sag, og lidt vittnesbyrd, og jeg ved ikke hvad. Og når vi får det til, ja, så kan der Gud vel kanskje være fornøjd. Men når jeg ikke får det til, kan Gud være fornøjd med mig, sådan som jeg er. Og mange af jer kender den tankegang, nej, du skal slippe at række hånden med. Men det skulle undre mig, om ikke du satte dig i kveld, og oplevede, at det stod helst dårligt til, og at du har liten frimodighed på din kristendom, for det gik helst dårligt, og der blev så lite andet. Og så er det så let at vende blikket indover, og du har en sjælefjælke, som altid er optaget af at rette opmærksomheden mod dig, og vise dig, hvor elendig du er, og hvor mye som ikke lykkes, og hvor dårligt det fungerer. Og pludselig så sidder jeg med alle selvanklagende, og kan vist ikke være en kristen, sådan som jeg er. Til frihed har Kristus frigjort os. Hvad drejer det sig om? Det drejer sig om at finde friheden det rigtige sted. Og det vil sige, at lægge grund uden for sig selv. Hvad er det, som gør mig til en kristen? En ting. Jesus. Ikke noget andet. Hvorfor er jeg en kristen? På grund af Jesus. Ikke noget andet. Der har jeg hele min retfærdighed, hele mit håb, alt det, jeg klynger mig til. Det er ham, hvor skal du komme drassende med ham, som står her. Så kan du bare grave det hele ned, der er ikke mere at snakke om. Det er ikke spændende i det hele taget. Jeg kender ham lidt for godt. Derfor har jeg fået lov at med Guds nåde lægge grund for mig selv. Hvad er det så? Det som vi hørte sagt for et øjeblik siden i forbindelse med en af sammenhængene, det som sker på Golgata. Hvad er det han gør? Han går ind under min byrde, han gør sig til et med mig. Og så bærer han al min synd, den jeg har gjort, den jeg kommer til at gøre, fra vugge til grav. Der er ikke noget igen, uden at det er lagt på ham. Og så rammes han af Guds dom i mit sted. Og være en kristen. Og få lov at være tilkendt en andens retfærdighed. Det er det, det drejer sig om. Jeg står for dommeren, og jeg må vedkende mig. Jeg ret alt det, loven siger om mig. Ikke har jeg gjort det, og ikke har jeg gjort det, og der har jeg syndet, og der har jeg syndet. Og jeg er uren fra top til tå og fra inderst til ytterst. Det er sandheden om mig, når jeg står for den hellige, og jeg klarer mig pænt i forhold til naboerne. Jeg lever et pænt liv, hvor de fleste vil sige, at jeg er en mega højværdig moralsk person. Jeg ved, hvor jeg er, ansigt til ansigt med den hellige. Der kan nogen som holde mål. Han ved det også. Og derfor er det, han giver sig ind under min byrde, for han ved, hvis han ikke gør det, så har jeg en chance. Og så gør han sig fuldstændig til et med mig. Der står et mærkeligt ord i andre Korinther 5:21, som jeg aldrig bliver færdig med at grunde over. Hør nu godt efter. Han, som ikke kendte til synd, har Gud gjort til synd for os, for at vi i ham skulle blive retfærdige for Gud. Den fuldkommen rene, ikke bare at han bærer synden, gjort til synd. Hele slægten samlede syndebyrde, samlet i ham. Der er synden. Og så rammer dommen han, som repræsenterer synden. I den grad, der han råber, min Gud, hvorfor har du forladt mig? I den grad, der han dør. Men som det blev sagt, i det øjeblik, så har Gud holdt dom over synden. Og hver den, som tager sin tilflugt til det offer, han er fuldkommen fri. Ja da, jeg slipper med det gamle menneske. Jeg slipper med mit kød hver dag. For jeg bærer med mig selv. Men når det gælder min frelse, når det gælder mit forhold til Gud, så er det ikke mig, som tæller. De gamle talte om dette at blive retfærdiggjort og få en fremmed retfærdighed. Hvad drejer det sig om?
Jeg står under Guds anklage og dom. Satan peker og siger, se på ham. Loven peker og siger, se på ham. Han er bare syg, han kan lure sammen på. Og Jesus går ind og stiller sig foran og siger, far, jeg har gjort mig til en af ham. Jeg har både straffet. Og Gud fælder dom på retfærdig grundlag. Denne han er fri. Han er tugt i Jesu blod. Satan, synd og død på rømmen. Hvem vil mig fordømme? Så er der ingen fordømmelse for den, som er i Kristus Jesus. Jeg satte og samtalte med vores diakon i Nordkirken i Gemstad. Vi har dannet menighed på Medhuset, så vi er Nordkirken. Og hun fortalte mig, hun har startet en samtalegruppe med ældre damer. Og har en lykkelig hånd med dette. Så nu har hun fået dem på glid. Nu beder de, nu vidner de, nu snakker de. Og nu fortæller de, hvordan de har det. Og hun fortalte mig helt forskrækket. Disse gamle troende damer satte slemt med det, at de var livret, hvis de skulle dø uden at have fået bekendt synden. For tænkte jeg, der kunne jeg jo kanskje gå fortalt. Vi måtte prate om dette. Nåden. Ikke som tilgivelse for enkelt synder. Ikke som små gavepakker sendt ned fra himlen, etter hver gang jeg faldt. Men som den stand, det rum jeg er i Kristus. Min ven, før du har gjort fra og til om morgenen, før du har fået læst og bedt, eller ikke fået læst og bedt, Gud står hos dig med sit smil og siger, mit kære barn, jeg er fuldkommen fornøjet med dig. Hvordan kan han være det? Fordi han ikke et øjeblik ser på dig, han ser på Jesus. Og han er fuldkommen fornøjet med sådan. Han siger det, ikke sant, ved dopen, og i forklarelsen på bærene, du er min søn, den elskede, hvem jeg har velbehag. Og sønnens velbehag er gitt videre til mig, fordi han har taget min plads under loven. Jeg har fået lov at indtage hans plads under Guds velbehag. Jeg er en kristen på grund af Jesus. Men der er det, du får lov at have din nådestand. Ikke i, om du har fået bekendt alle dine synder, detaljeret og til gangs. Ikke i, om du hver øjeblik tænker på Jesus. Men enten du våger eller sover, siger apostlen i Thessalonikerbrevet, så siger han, så er han hos ham. Så er han hos dig. Så er han din retfærdighed, din frelse, dit håb, det du trænger. Og derfor gør det ingenting, om jeg falder død om i dette øjeblik, og ikke har fået bekendt mine synder denne dag, for jeg er under nåden i Kristus. Paulus siger det i Romerne 5:2, ikke sant? Da vi nu er retfærdige med troen, har vi fred med Gud, og vi priser Gud for den nåde, vi får lov at stå i. Nåden, du må ikke tænke den som enkelt pakker, men du må tænke nåden som det livsrum, du puster i, når du er kristen. Den omgiver dig på alle kanter, over dig, under dig, foran dig, bag dig, på begge sider. Jeg står midt i nådens rum, og jeg falder, og jeg svigter, og jeg kommer til kort. Men jeg får lov at rejse mig op igen i Jesu navn og vide, nåden holder, og nåden bærer. Af alle har hørt apostlen, min nåde er dig nok. Alt for ofte siger du og jeg til os selv, knap nok, knap nok. Nej, jeg må nok have lidt mere. Jeg må nok have lidt, jeg kan vise til, så Gud kan være fornøjet med mig. Det er frygteligt at være en tigger, og ikke har noget. Men i denne sammenhæng, så er det særligt at være tigger, og ikke har noget. For han giver mig alt det, jeg trænger. Jeg er lykkelig far til tre, nu alt for gamle gutter. Men yngst er blevet 41, det er forfærdeligt, for yngst er jeg frygtelig gammel, ikke sant? Flotte gutter. Jeg er veldig stolt af. De er blevet mye, mye større, end når jeg holdt dem i armen første gang. Sånne små nøster, som næsten ikke var til at se, ikke sant? Nu er det svære mange folk. Men uanset, så er de ikke mere og ikke mindre mine barn i dag, end den dag, jeg første gang så dem. For de er barn, ikke i kraft af det, de gør, ikke i kraft af, hvordan de har udviklet sig, eller hvordan de har vokst. De er barn, fordi de er født til det. Skjønner du? Og hvad er en kristen? Nej, du har ikke noget at komme med. Nej, men det er rigtigt. Du har en masse at komme med, jamen det hjælper ingenting. Det eneste, som gør dig til Guds barn, det er Jesus. For hans skyld er jeg barn. Og jeg kan ikke blive mere barn, end jeg er. Men jeg kan heller ikke blive mindre barn, end jeg er.
for jeg er født til å være Guds barn. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, som i sin rike vi skulle ha gjenfødt oss til et levende håp med Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Ikke sant? Født til å være Guds barn. Og så er jeg i Kristi rettferdighet hvert sekund. Troslivet går opp, og det går ned. Jeg har mine gode dager, jeg har mine dårlige dager, jeg har mine riktig dårlige dager, da jeg om kvelden nesten skulle ønske at jeg ikke var til, for det var mislyktes alt sammen. Og jeg er akkurat like ny kristen, som på mine beste dager, da lovprisningen bare sprang over, og da jeg ikke kan få takke Gud nok for hans nåde. Nåden, den er uforanderlig. Kristus er uforanderlig. Og han er min rettferdighed. Han er min frelsesgrund. Det er bare på grund af ham, jeg får at eje Guds velbehag. Jamen, skal vi ikke vokse som kristne nu? Det skal vi, og det gør vi. Så sandt du lever i denne nåde, så har Gud lovet at sørge for, at du vokser. Du har læst det, som står i Johannes 15, ikke sandt? Jeg er vintræet, der er i hændene. Læg godt mærke til vers 5. Jeg har du hørt mange gange, nu skulle du høre en gang til. Jeg er vintræet, der er i hændene. Den, som bliver i mig og jeg i ham, han bærer nye frugt. For uden mig kan jeg slet ikke gøre. Det er ikke et krav. Det er ikke noget, som skal skabe præstationsangst. Det er et ynderligt løfte. Der du er i troens fællesskab med Kristus, der har han sagt, du bærer nye frugt. Der er ikke noget mere løfte, sagde der nok over. Alt for mange bærer på kristendommen. Min ven, det er misforstået. Kristus vil bære dig. Og jeg skal få lov at lade mig bære, både på den måde, at jeg griber dette for Kristi skyld retfærdigt under Guds velbehag. Og griber dette, ikke bare at han har båret mine synder, men at han har rejst mig op til nyt og evigt liv. Kristi død og Kristi opstandelse, to sider af samme sag. Hvad er det at blive en kristen? Paulus siger det stærkt i Romerne 6. Han siger, ved jeg ikke, at vi som blev dømt til Kristus, vi blev dømt til hans død. Og det han så været sagt til dig, at blive en kristen, det er at dø med Kristus. Jeg bliver lukket ind i hans Golgata død, og jeg bliver lukket ind i hans opstandelse. Jeg er retfærdig i Kristus, og jeg er nyskabt i Kristus. Han har taget bolig i mig ved sin Helligånd. Der er et vers i Galaterne 2:20, jeg aldrig bliver færdig med, og må gentage for mig selv om igen og om igen. Paulus siger det, jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg lever ikke længere selv, men Kristus lever i mig. Ikke kraftpræstation. Ikke at løfte sig selv med nakkehårene. Ikke at måtte bære. Men at få lov at overlade sig til ham og sige, Herre, gør din gerning i mig. Det er pinsedag, ikke sandt? Mens de var samlet, kom lyden, som er fremfarende vældig værd, og tunger, som er indsat sig på dem. Og de talte om Guds store velgjerning og være på sit tungemål. Hvad er det for noget? Gud, som fylder dem med opstandelsens kraft. Og leve som en kristen og være lukket ind i opstandelsens kraftfælde. Være færdig i Kristus, nyskabt til at vandre i ånden og under åndens drib og i åndens kraft. Det er ikke gode følelser først og fremmest, men er alt for let, så tænker vi følelser. Iblandt så har jeg tænkt, når jeg stod og underviste på bibelskolen, at egentlig så burde man bare undervise på engelsk, for det lyder så stærkt for unge ører, når man taler om the power of the Holy Spirit, ikke sant? Wow, det er sådan, man rigtig kender det. Og stå og snakke om den hellige ånds kraft, det virker altså ikke mere vant. Men saken er akkurat den samme. Og det vidunderlige er, kristenlivet, ikke min præstation, men åndens værk, midt i min svaghed. Du husker, hvad han skriver på Paulus. Jeg har lært at rose mig af min svaghed. Og når jeg er svag, der er jeg stærk. Jeg liker ikke at være svag. Jeg vil mye hellere være stærk. Ovenpå, have kontrol, være den, som styrer det hele. Og så er jo den bedste sandhed, både for dig og mig, kære tid, hvor lidt kontrol vi har. Hvor lidt vi styrer. Og der er ingen grund til at havne sig selv. For det, tværtimod, når jeg er svag, er jeg stærk. Gud er så nådig, at selvom han har glemt mine synder, så lader han ikke mig glemme dem. Iblandt skulle jeg ønske, at jeg kunne glemme dem. Men der er en sjælefiende, som minder mig om dem. Og han gør det egentlig til nytte. For i det, han holder mig fast i, hvem jeg er, og hvad jeg bærer med mig,
så er der bare et sted, jeg kan vende mig. Det er til ham, som var alle mine synder på korset. Og iblandt må han sikkert blive trønt af mit knål, når jeg kommer tilbake op igen og om igen, til og med de samme ting. Og det underlige er, nej, han bliver ikke trønt. Men han prøver at nå igennem hos mig, for at få sagt, min ven, jeg har boet. Det er sundt. Det er borte. For Gud er borte. Du skal aldrig møde det igen. Ufattelige tanke. Jeg er blevet så gammel, at jeg er begyndt at tænke på, at det kanskje ikke så længe, før jeg ikke er her længere. Og så mit liv går uden slut akkurat som mit. Og jeg må bare sige det. Jeg kender bæven ansigt til ansigt med den dommedag, jeg ved kommer. For Herre, jeg ved jo. Jeg ved jo om det, om det, om det, om det. Om de vanskelige relationer. Om det menneske, jeg har såret. Om de ting, jeg har gjort. Herre, jeg ved det. Hvordan skal det gå på dommens dag? Jeg ved bare en ting at gjøre, når de tanker kommer. Og det er at vende mig igen til den korsfæste og sige, Herre, jeg har ikke andet end dig at stille med. Og han kommer til mig gennem ordet og siger, ja, men det er nok. Det er nok. Sandelig, sandelig. Den, som hører min ord og tror ham, som har sendt mig, han er gået over fra døden til livet. Han kommer ikke for dommen. Jo da, jeg skal frem for dommen. Der står det. Alle skal vi frem for Kristi domstol. Og undret er, den dagen, så skal jeg forbløffe blive vidne til, at mit rulleblad er rent. Jamen, jeg ved jo. Og Herren siger, nåden i Kristus. Alt er betalt. Jeg er fri. Min ven, har du grebet frihed? Den er for dig. Ikke lad dig fange af Israels fristelse til at bære med dig trællesindet under ørkenvandringen frem mod det nye Jerusalem. Ikke lad den onde få lov at binde dig i mismod og mangel på frimodighed, fordi du så ofte mislyktes og mislykkes. Men våg at tage det. Våg at tage det evangelium, som rækkes dig. Det er nok det, som Jesus gjorde. Det er nok det, som han har sagt. Jeg ved ikke, hvorfor vi er så forskellige, vi mænd og vi kvinder. Vi mandfolk, vi er ofte dumme på den måde, men vi har alt for mye selvtillid uden grund. Og jeg har mødt alt for mange jenter, som har alt for liten selvtillid uden grund. For de er så flinke, og de er så flotte, og de kan så mye. Og så sitter de med så lav selvfølelse, for de kan ingenting, og de er ingenting, og de dukker ikke ting. Jeg har lyst til at sige med Paulus, våg og grib nåden, og hold den op for dig selv, indtil du våger at tro. Der er et herligt ord i 1. Korinther 15:10, som jeg har lyst til at minde dig om. Paulus siger det, at Guds nåde er jeg det, jeg er, og hans nåde mod mig har ikke været forjæves, for jeg har arbejdet mere end alle de andre, dog ikke jeg. Men Guds nåde, som har været med mig, har været en meget fint skridt på. Går det an at sige sådan? Fri i Kristus, ja, så går det an. For friheden i Kristus er ikke at krybe under gulvet og være nul. Men det er at få lov at leve oprejst i Herrens navn, i kraft af hans opstandelse, og vite, at Guds nåde er det, jeg er. Min ven, du er noget. Du er Guds barn. Du er så dyrebar, at Gud rev himlen i stykker og blev menneske og døde på korset for din skyld. Lov med det. Du siger aldrig mere, at du ikke er nogen. At du er grå og kedelig og lite spændende. Det kan ikke være sandt. Når Gud giver sin søns liv for dig, så må der være nogen med dig. Hvorfor i verden skulle han ellers gøre det? Ikke sandt. Ser du ikke, hvordan Kristi kors løfter dig og giver dig værdi? Og siger, at du er grænseløst værdiløs, værdifuld. Gud længter efter fællesskab med dig i den grad, at han offrer alt for din skyld. Han dør for dig. Han står op for dig. Du dør med ham. Du rejses op med ham. Du er ny i Kristus. Og du skal få lov at vide det. Jeg er fri. Jeg er fri i Kristus. Det går op og ned, ja. Men min situation. Jeg er Guds barn. Han er fuldkommen tilfreds med mig. På mine dårligste dager og på mine bedste dager er han akkurat like tilfreds. Er jeg like mye Guds velbehag? For Guds velbehag er ikke knyttet til, hvordan det går med mig. Den er knyttet til, hvad Jesus har gjort. Er ikke lidt under? Jeg skal få lov at løfte blikket op fra mig selv og så lade hvile på ham og vite. Der er det, som betyder noget. Der har jeg min frimodighed. Der har jeg min glæde.
Og der ligger også hemmeligheden ved det at leve som kristen i en etterkristen tid. Skal jeg trille? Skal jeg mase? Skal jeg bære selv? Der mister jeg modet. Og den onde han får tak på meg. Og jeg når ikke frem. Jeg faller i lokken. Jeg har ikke sjans. Men der må jeg få lov å gå med løftet hodet på grunn av Jesus. Det er den onde han mister tak. Og han prøver seg om igjen og om igjen. Og plutselig er jeg igjen ved å være opptatt av meg selv og min egen mislykkethet. Og igjen må den hellige ånd hjelpe meg til å rive blikket bort fra meg og feste det på ham som alene er verdt å se på. Og vite det. Der ligger min rettferdighet. Der ligger min helliggjørelse. Der ligger min forløsning. Alt er jeg i ham. Og han er min. Og jeg er hans. For underlige situasjoner å være fri i Kristus. Men ikke la den gamle natur, ikke la noen, ikke la noen forkynnelse ta denne friheten fra deg. Men våg å bære den med deg, og la den fornyes i ditt liv fra dag til dag, i det du lever ved nådens kilder og øser av nåden. Vi fikk et herlig åpningsord. Jeg har skrevet det her. Jeg vet ikke hvor mange gjestebøker rundt om i dette land, når jeg har reist fra landsende til landsende med evangeliet. 2. Korinther 8. For Gud er mægtig til at gi det er alt noget i rigelig mål. Så det er alltid, alle ting har alt det der trænger til, og så lettes rigelig kan gjøre alt god hjertet. Kan du tænke dig, hvad er det du mangler dig? Altid, i alle ting, alt er ikke det bare at sætte sig ned og sige tak og halleluja, og så begynde at tage ud. Herre, fyld mig, fyld mit liv. Og lad mig få lov at være mærket af, at jeg vandrer med dig. Og så ikke være så optaget af de andre. Du skal ikke være de andre. Du skal være dig. Friheden i Kristus, det er ikke bare en frihed fra Satan. Det er ikke bare en frihed fra syndens skyld, og fra syndens magt og fra døden. Det er også en frihed fra menneskefriheden. For trældommen kommer de andre. Alt for ofte på bedehuset. Og vi er alt for optaget af, hvad de andre sagde, hvad de andre gjorde, hvad de andre tænkte. Kan du tænke dig nu så uinteressant? Du er du, og du duger. Er sandt. Det betyder, at Gud har brug for dig netop som den du er. Nogle har også sagt til at prikke. Tak og lov, at det ikke er det, for hvem skulle jeg prikke til dig. Nogle har også sagt til at bruge praktiske nådegaver. Arbejde med hænderne og føttene. Har ikke fået ordets gave. Og så skal du våge at være dig selv med den gave, du har fået. Og så skal du våge at bruge dig selv som den du er, og ikke lade dig presse af forventninger, hverken fra dig selv eller de andre, til at være noget du ikke er. Hvorfor tror du Gud skabte dig, som han gjorde? Fordi han har brug for dig, som du er. Ser du det? Nåden frigør. Jeg får lov at være mig selv. Jeg får lov at være den jeg er i Kristus. Og så får jeg lov at vide, akkurat slik er jeg elsket. For Kristus. Er jeg dyrbar for Kristi skyld? Er jeg Guds velbehag for Kristi skyld? Nåde at han fandt mig. Nåde at han vandt mig. Nåde at han bar mig hjem til sig. Fra først til sidst. Og jeg skulle ønske at du ville tage det med hjem i kveld. Nåden, evangeliet, friheden, den er din. Han har betalt den dyreste pris som kan betales for at du skal eje. Ikke lad den ligge. Åh, tak Jesus, at det også er mit. Ja, Herre, det priser vi dig for. Den frihed, du har vundet til os, og som du skænker os i evangeliet med din hellige ånd. Herre, lad det gå op for vores hjerter, slik at vi virkelig kan få lov at kende glæden, lovsamme og eje friheden. Herre, sæt os i stand til at bevare frimodigheden i denne tid, så vi kan få lov at være med at vise mennesker vejen til dig. Og så vårt liv kan være med til å tale om hvor godt det er å høre deg til. Herre, kom til dem som sitter her og sliter, og som kjenner seg dømt og mislykket. Og kom her og sett oss i frihet, hver enkelt. Amen.